Goddag og velkommen. Vi skal snakke om vores nye headset. Wow, jeg har glædet mig. Jens, du er manden bag dem her. Du har udviklet dem her. Ja. Og svedt og blødt og grædt i processen. Det er grædt. Det har taget lang tid. Ja. Det har taget rigtig lang tid at finde et produkt, som vi for SharkGaming kunne stå ind for, når vi ligesom gik ud til vores næste skridt, at hvad skulle SharkGaming gå hen imod. Ja, vores mus, som vi præsenterede her sidst, og nu to headset. Ja, og dem her er jeg bestemt glad for. Jeg er, hvad nogen vil kalde audiofil, jeg går ind for god lyd. Ja. Og når vi snakker om gaming headset, så har jeg følt rigtig ofte, at der er ikke så meget fokus på den gode lyd. Nej. Der er bare meget mere fokus på funktionerne. Og så har det her med den gode lyd nærmest bare sådan en anden ting. Ja. Hvor det har vi ændret på her. Jeg var lige ved at sige du, fordi du har været, det har været så meget dit projekt det her. Ikke? Ja. Du har inkluderet os andre her i SharkGaming rigtig meget i processen. Men det har jo været... jeg ved, hvor meget du har arbejdet på det her. Mm. Hvad er det, der definerer den her gode lyd i de her... headset. Først vi skal egentlig gå hen, det er faktisk et længere skridt tilbage, og så skal vi kigge på spiludviklere. Mm-hmm. Når spiludviklere de sidder og laver deres spil, og de begynder at producere lyden til der, så sidder de ikke på sådan små flimse høretelefoner, eller små højttalere og producerer lyden. De laver faktisk et kæmpe mesterværk i rigtig mange tilfælde, og giver os en lyd, som det er, vi ikke rigtig har noget, der opfanger i den anden ende. Mange af de her spil her er så også lavet på sådan måde, de er meget bass-booster for at give en immersion, som jeg vil kalde det. Man skal tænke på en granat for eksempel, man virkelig kan mærke eksplosionen, mærke impactet af den. Og der findes rigtig mange høretelefoner i dag, som ikke har den her impact. Så det er en af de ting, vi har fokuseret på i vores drivers, i vores tuning. Og så den anden del, vi har fokuseret rigtig meget på, det er, at man kan høre klarheden og præcisionen. Okay. Så vi har igen kigget lidt på vores tuning, og så løftet en lille smule på det, man kalder midt, som er der, vores stemme ligger, omkring de her 400-600 kHz. Husk en lille smule på det, så der også var en klarhed, okay, både på, hvordan spillet føles, hvilken impact det har, og hvor klar det er. Du fortalte mig lige, at du i dit arbejde med at justere på lyden, lavede det du kalder granattesten? Ja. Hvis man så og spiller competitive spil inden for FPS, altså skuespil, så er det ret vigtigt, at man kan høre, hvor folk er henne. Om du kan høre, han, hvis du står her og kigger på en skærm, kører på, han er på den anden side af væggen, eller længere væk end væggen, der er ligesom en difference af afstanden. Og så er det også vigtigt, at man kan høre, om det er højere, eller venstre side, foran eller bagved. Så den måde, vi faktisk har tunet vores billede på, er ved at lave granattesten, som jeg kalder den. Så man vil gå ind i et spil, måde de her headsets på, kaste en granat, og så ser man bare træk rundt. Og så ser man, om man kan stadig kunne høre den, der hvor man kaster den hen. Ja. Og det har du siddet og gjort, og tunet? Og tunet efter det. Ja. Der er sådan lidt yderligere tuning på software, men der ligger en meget klar måde, at man kan få de her differencer ting på. Igen, det er jo noget, som spiludviklerne har fokuseret rigtig meget på, men vi har så gået ind og så prøvet at lave den bedste måde at kunne modtage det signal igennem de her to her. Så de her er officielt granattestet? Granattestet, ja. Fedt. Fedt, og ja, som vi så kan se, så har vi to foran os. Ja. Og det er i princippet den samme headset. Mm-hmm. De begge to tuner på samme måde, som vi snakker om. Ja. Det er den samme driver, så sidder i den samme bolt, der bliver sendt igennem. Ja. Men den ene er kablet, og den anden er trådløs. Og okay, der er nogle små forskelle på de to. Ja, tag mig igennem det. Ja. Vi kan starte med den kablet her. Og der har vi meget simpelt en boom mic, der kan tages fra. Ja. Og det er fordi... vi tænker faktisk også på, at den gode lyd også kan passe til musik,
til at lytte til podcast og noget i den stil der. Og der kan man, hvis ens telefon supporter det, smide en mini-jack i, og så smide det direkte ind til en telefon. Så tager du bare med på tur? Så tager man bare med på turen. Uden at der er en grøn mikrofon, som stikker ud midt i togvognen. Så man kan også bruge det her headset, ikke kun til gaming, med den normale USB 3, men også med, hvis man har brug for, den skal tilsluttes et... Og nu, når du siger USB 3, så kan man så sige, hvorfor har vi så to? Når man smider et stereo mini-jack i, så er det kun 2,1, kan man kalde det. Det er højre og venstre. Ja, ja. Mens hvis man har lyst til at få det her 7,1, den virtuelle 7,1. Det man kalder Dolby Surround Sound. Ja, som kan give lidt mere, et lidt større billede. Ja. Så har vi simpelthen smidt USB til. Så du kan begge dele? Som kan begge dele. Den kan både køre stereo, den kan køre 7,1, og der har vi yderligere noget tuning ind i vores software til at gøre, give den mere. Hvorfor er det, man skulle have lyst til at køre så kun stereo? Det sjove er i FPS-spil. Ja. Competitive FPS-spil er faktisk tunet til at være stereo. Okay. Så de udnytter ikke surround sound ikke rigtig, lige så godt? Nej, ikke ligesom nogle af de mere AAA-games. Så hvis jeg spiller Counter-Strike, så er det rigtigt forstået, at det så er en decideret fordel at bruge 2,1, altså sådan en almindelig stereo, fordi det giver mig et mere korrekt lydbillede? Det er rigtigt. Så det er endnu et argument for at have to connections, som vi har her. Lige præcis. Så det er faktisk tunet til mere competitive gaming. Det er det. Imponerende. Fedt. Og hvad så med... Den her er så vores trådløs. Den er lidt... meget ens i form af, hvad den har af forbindelse, men den ser lidt anderledes ud her bag i. Og det er, fordi den kun har én forbindelse. Den bruges kun til én ting. Og det er opladet. Ja. Ellers så kommer signalet igennem den her lille dongle her. Yes. Som er lidt nyere teknologi. Ja. Det er en 4,8 GHz. Eller. Ja. Som er en dual-band 2,4. Ja. 2,4 GHz er det, man normalt kører med. Ja. Her der vi simpelthen smidt dobbelt forbindelse i. Okay. Så den er hurtigere, meget mere præcis, og kan få lidt mere klarhed. Vi har også der er mute-knap, du kan skrue op og ned, og du kan tænde og slukke på den der. Der er selvfølgelig også mute og skrue op og ned herovre, så det giver mening. Og her har vi så valgt at smide mikrofonen direkte ind i, sådan lige drag out. Den her er faktisk også lavet på sådan en måde, at man i vores software og faktisk også at trykke på vores mute-klap og holde den inde. Okay. Så vil den sige surround sound activated. Virkelig fedt. Altså, jeg er ordentligt begejstret for det her. Ja. Jeg har jo stået og arbejdet med den trådede version, den kablede version, her de sidste måneds tid, mens vi har haft et par af de her populære, eller nogle af de her golden samples. Det har været en absolut fornøjelse. Ja. Hader headsets. Eller det vil sige, det gør jeg ikke, men jeg oplever så ofte, at headsets sidder dårligt på mig. Og det, jeg tror også, det er en meget personlig præference, hvordan de ligesom passer på ens hoved, man har forskellige hovedformer. Nogle har mere eller mindre følsomme ører, og forskellige øreformer. Det her er det mest behagelige headset, jeg nogensinde har haft på, og det vil være det første, jeg kigger efter på et headset. Mange headsets, der oplever jeg, at der er en eller anden gene på mine ører efter en halv time. Det er der mange, der gør. Synes jeg bare, det er vigtigt at sige her, at med formfaktor af headset, er vi faktisk lidt tilbage det med præferencer igen. Der er rigtig mange i huset, der godt kan lide den her, og det er også fordi, vi har sørget for, at på de her paddings her, er der rigtig meget at give efter. Så der er super bløde. Super bløde, og der er masser af plads til sine ører herinde. Ja. Men hvis man har endnu større ører end det her, så skal man måske kigge efter nogle andre, vil jeg bare lige sige. Jeg har store ører, ja, så det er ret fedt. Og det er en ekstra... Ja, nu står du med den i hånden. Ja. Der følger to af dem med. Der følger PU-lader-versionen med, og så følger der stof, så du kan skifte ud, alt afhængig af, hvad du har lyst til at have på dine ører. De er lette også. Ja. Utrolig lette. Både den trådløse og den kablede version. Den eneste forskel væk mellem den her og den her er faktisk batteriet, der sidder i. Okay. Jeg ved godt, det er en video fra vores egne produkter og ting og sager, men jeg er oprigtigt talt begejstret for de her headset. Et godt headset i sig selv er jo bare en god lyd. Ja. Og mikrofonen giver en klar besked til den person i den anden ende. Så lige om det er gennem headset eller kontor headset eller hvad andet. God lyd er bare god lyd, og det er simpelthen vores, den filosofi, vi har gået efter i de her headset. Ja, fedt.
I kan som altid læse mere om vores headset og headset-teknologi i det hele taget inde på vores blog. Indtil da, så håber jeg bare, at jeg kommer til at se jer rigtig mange af jer derude med det her headset inden året om. Tak for nu.